Hej. Jeg skal lige vise mit singleplayer world, som jeg startede her i forgårs, da jeg var syg. Spillede jeg på den i 13 timer eller sådan noget. Og jeg har Bertram med mig, en af mine trofaste gode venner. Bertram siger, at han desværre ikke er her. Og I kan se, at jeg har lidt items, forskellige ting. Jeg har lidt jern nogle steder. Jeg har 2 hunde og et baghavtræ. Og ja, jeg bruger jeg bruger sgu da ikke Visa 410.zip. Vær med at lege nørd. Om munden. Jeg er nørd, og jeg er stolt af det. Jeg er nørd, og jeg er stolt af det. Og så kan I se, det her hus, det byggede jeg i går, fordi Bertram har sovet hos mig. Og så har jeg kobbelkiste og jordkiste og lidt mere jordkiste og gravel og stenkiste. Ja, Bertram vil gerne sige noget nu. Vi bor i Danmark, det er lørdag den 2. juni, og klokken er 11:10. Og ham min ven hedder Anton Trump. Hvad er 11:10? Klokken er 11:10, ja. Okay, klokken er 11:10. Nej, klokken er 11:11 nu. Hvor han skal lave noget kedeligt, han skal dække alt det der værd til. Ja, det skal jeg lige fortælle jer. Det er fordi, at der hvor min kofarm er lige nu, og gris. Der hvor min grisefarm er nu, og mit chestrum, og mit derovre rum, og mit det her stiget. Det var sådan en kæmpe stor bakke, og den har jeg så Hvor er Viggo helt hjemme? Viggo Gris. Palle Gris. Og så har jeg min mine her. Min lille mine. Og vi elsker den så højt. Vi elsker den så højt. Den er ikke stor. Det er alt det kun, fordi jeg fandt en straight down, så er vi døde. Det er fordi, at jeg fandt en crevice hernede. Hvis vi graver straight down af Anton død. Så ville jeg være død. Ja. Og så, det var ret grineren, fordi hernede fandt vi diamant. Her 2, faktisk. Den her ovn, her var der et stykke kul lige her. Og så, nej, jeg gider ikke kaste den der på. Her var der et stykke kul, og ovnen den stod. Det er så hugget, så fordi jeg manglede en masse kul. Nej. Hvor er det dumt. Men så var der kul her, og så var der diamant, og diamant ovenpå. Så var der 2 diamanter, og så Bertram man siger, ej, skal du virkelig hugge det kul? Det er jo så irriterende, det er jo mega spild af pickaxe. Og så siger jeg, nej, nu hugger jeg det lige. Tænk, hvis der var diamant. Så siger Bertram, så siger han så, ja, det er der jo aldrig. Jeg har mere tøj på. Ja. Meget vigtig info. Har du ikke en? Og så siger jeg, har du ikke en intro? Nej. Prøv at se, det er en blok, jeg har fundet. Hvis du holder shift inde, når du svømmer, så svømmer du hurtigere. Ikke en blok. Det er noget, du gjorde. Nej, det er ikke, det er blok. Så hvis I holder shift inde, mens I svømmer opad, og der ikke er nogen bloks ved siden af jer, så kan I svømme hurtigt. Så falder du sikkert ned deroppe i toppen. Bare fuldstændig typisk. Ej, jeg dør af luftmangel! Det ender det med at gøre, hvis du hele tiden hopper ned og op. Det er mega high tissue pack. Jeg får lyst til... Ja, macaroni. Ikke like Kika. Hold nu munden! Ej, men jeg vil bare vise jer. Jeg holder øje med, om han uploader videoen. Jeg holder øje med dig. Men så
Og så skal det også lige siges, at... det lige Viggo Gris. Palle Gris. Og så herhen, der var et kæmpe bjerg, og det gav sådan 2 dobbeltchester fuld af sten, og 2 dobbeltchester fuld af jord, og så smidte jeg så 2, og så smidte jeg så halvdelen af dem ud. Så jeg kun fik... så min netherportal, og det er faktisk... stop. Og det er så første gang, at jeg spawnede et godt sted i nether. Bertram, han prøvede at smide mit kul på kul. Ja, men du mistede et kul derhjemme. Jeg prøver. Det gør jeg altid for at lave sjov. Og jeg har... Nogle gange, kan du huske dengang, da du var væk, så kastede jeg en enderpearl. Nej, det kan jeg faktisk ikke huske. Eller ham tit. Ja, det gør han. Og jeg Men og så... Og så kan jeg vise jer det, fordi en gang der spawnede jeg bare på... Jeg havde en obsidian portal. Hvis vi forestiller os, at her at nu mund. Hvis vi forestiller os, at det her det er obsidian. Lav den der bog der. Hvis vi forestiller os, at det her soul sand, at det var obsidian, og så også det her jord, jeg skal til at sætte om lidt. Prøv at se. Nej. Prøv at se, hvis vi... Nej. Jeg kan bare ikke. Prøv at se. Hvis vi så forestiller os, at det her, det var en portal, ikke? Så var der lige... det der, det var portalen inde i nether, og den svævede bare i luften. Og så de her 2 stykker jord, der står her, uden græs, det er så også obsidian, skal vi forestille os. Så spawner jeg ud på den. Og så nedenunder, hvor du bare laver det hele. Ja. Jeg viste dem den der seje bog. Nej, det gider jeg ikke. Nej, det viser jeg hende. Det er verdens største. Ja, det er en sej bog. Det er ikke verdens. Man kan fange 20 i den. Og så kan I se, så har jeg mit, det jeg arbejder på hele dagen i dag. Det er det her hus. Det er et lille hus. En lille hus. Der bare er sådan en blanding af et træhus og så et normalt hus, så jeg skal til at bygge et til træhus. I kan se en træcirkel. Det var fundamentet. Og der... Yeah. Ja, og bare så I tror, bare så I tror det, bare så I ved det, så er det Bertram, der sidder på beatbox. Ja, det er mega positivt. Og vi slutter af med at vise dem en farm og Viggo Gris. Palle Gris. Kæft med det pattegris. Pattegris. Ej, så har vi mit, jeg har her Græskar. Han hedder Kurt i virkeligheden. Jeg tror, han er det. Han hed Benny. Indtil Sand skulle hedde Kurt. Nu hedder han Benny igen. Men i hvert fald, det er Benny. Han passer på mit græskar farm og mit hvede. Så alle de vemmelige små monster, numse, dyr, de kommer og dræber lidt hvede. Og så her, det er Viggo Gris. Han er helt ren. Det er den eneste. Han er albino. Prøv at se, han har helt røde øjne. Nu er jeg vil klap. En lille griserasse. Hvor Frida K? Frida K, det er hende her. Det er den blege. Prøv at se, man kan også se, hun har sådan noget øjenmakeup på. Kan man se det? Man kan se, hun har øjenmakeup. Men det var alt for nu. Bare subscribe, hvis vi vil have mere. Jeg topper snart 10 subs. Og så er der premiere til vinderen af en af subsene. Jeg kan købe den. Det kan, ja, du kan godt købe sådan en t-shirt. Men hej YouTube!